Ja. Hvem helvede er du? Jeg kommer fra Korsning.dk. Har du været ude og slukke en brand i dag? Ja, det har jeg. Det er jo ligesom det, vi lever af. Hvordan er den bedste måde, du slapper af, når du har slukket en brand? Det der med at brodere. Det var faktisk min ven Bent, der engang var ved at slukke en brand med et juletæppe her. Og så slog det os, at mens vi sad og ventede på de andre stationer, så begyndte vi at brodere. Hvorfor? Hvor rager det dig? Så er det bare interessant at vide, hvad du laver i din fritid. Er det for brand? BT dit ekko? Er det brand? Sikkert tæppe, det der? Det kan det da komme til at blive. Det ved du, det kommer an på, hvordan man pakker det ind. Så min... fuck, Nej, den bliver aflyst. Nå, okay. Så kan du heldigvis brodere videre, hvad? Hvad har du ellers broderet? Broderer du i farver? Jeg lavede den her.